Vi må se, hvad vi ender med. Vi starter med cirka 120. Det kan være, det bliver 50. Vi har 2 timer, og så er der Champions League. Lad os ramme packgrinden. Vi starter også på 1,7 millioner coins. Det skal gerne lidt opad. Okay? Det kommer det så heldigvis også alene bare på. Lad os lige kviksælge, og så lige hive 3.100. Back to back. Er det en inform? Det er ikke workout. Men var det ikke en inform? Er det så? Ja, okay, det er roligt. Damn, det var crazy hurtigt. Vi brugte, hvad, 1,5 time i går på at få en inform. Og så får vi om, hvad, anden pakke eller sådan noget. Det er profit. 10k. Vi tager det, vi tager det. Nå, preview, vi er tilbage. Come on. Ja. Ah, imagine lige workout. Dag 2. Tjomini? Er han... Se, ej, det er lidt meget, er det ikke det? Lad os se. Åh, oh, det er lidt meget, det er lidt meget, det er lidt meget. Der er workout allerede. Højre bak. Spanierne og Cavaral. Er vi enige? Der kan ikke være... Er her misset noget? Han har været sådan 86 Real Madrid. Ah, okay. Tidligt at ramme første workout. Vi er der. Er den ikke dobbelt, eller hvad? Nej, det er den nok ikke. Det er først nu, jeg har lagt mærke til, at tallet, det er ikke... Det står altid bare stille på 86. For det er sidste år, når tallet ikke blev ved. Kysser han mig lige? Hvad nok? Sidste år, hvor tallet det stod stille, så er det fordi, der var double workout, hvor normalt der, sådan, der talte det op. Double workout, jeg tror ikke, det er noget, man kan se. Jeg tror bare, du bliver spontant overrasket. Double workout animationen er fed. Jeg tror faktisk... Har jeg ikke set den? Jo, var det ikke sådan en Haaland Salah eller sådan noget, jeg så tidligere? Vi må lige få en double workout. Men igen, i en 7,5 vil også være lidt nasty. Nu er det så ikke workout, jeg så heller ikke lige formationen, men det er i hvert fald ikke Van Dijk. Ej, det er Gravenberg. Jeg nåede lige at blive sådan... Nå, det er Gakpo, okay. Jeg nåede lige sådan... Missede jeg det? Kunne det være ham? Ja. Jeg får mange... Ah, okay. Den er også hård. Er det Giroud? Hvad har han i pace i år? Hvad har han i pace? Det er Giroud. Er vi over 30? Ja, han er rare. 45? Hey, okay. Ved du hvad? Jeg ser dig, Giroud. Jeg havde faktisk... Casemiro, da jeg så, han havde 38. Tænk, hvad du er. Giroud. Okay, men er Giroud hurtigere end Casemiro? Jeg føler godt nok, 38 de er hårde ved Casemiro, men 45, det... Jeg tror stadig, jeg går med Mbappé. Jeg tror ikke, jeg bruger Giroud. Jeg har ikke lavet SPC. Jeg har ikke engang lavet starter SPC endnu. Jeg skal bare lige... Open packs. Få nogle coins. Walkout. Den kvinde. Kunne det så ikke lige være Boutet? Yes. Oh my god! Det var det! Yo! Let's go, baby! Vi er der kun nu! Oh my god! Jeg pakkede hende ikke en eneste gang i FC24. Oh my god! Alexia, my girl! Åh, jeg kan bare se det. Hendes hestehale, den var der. Yo! Ej, og hun var legit planlagt på starterholdet. Jeg var sådan, nej, det bliver det jo ikke. Det bliver... De har jo to, altså. Bonmati havde også været god, og så Ghetto eller sådan noget. Yo! Okay, EA. Fair. Det har ikke regnet med workouts, men jeg er enig. Jeg er enig med Puteas. Jeg er meget enig. Få dem så op for det der, mand. Holy scheisse. det er så næstigt. Hvad går hun ikke lige for? Altså, det kan du ikke rigtig... Altså, bro, overvej, jeg har fået et endgame, men jeg har fået et kort, der kan bruges basically into touch. Og spillet er ikke udkommet endnu. 57. Oh, wow. Ja. Vi er der. Oh, Adama? Nå, okay. 1-2. Jeg havde ikke forventet det, faktisk. Altså, mængden af gange i FC24, hvor jeg sagde Puteas, hver gang jeg så spansk workout, og jeg så bare fik Parejo lige i skallen. Det der, det gav. Og det var så fortjent. Jeg har virkelig fortjent det. Jeg har ydet en god indsats i livet generelt. Vi er der, hvor det her, det er større, end hvis jeg vandt Simmerprisen. Det siger også lidt om, hvor lidt jeg faktisk tror på, at jeg vinder Simmerprisen. Men det er en anden side af sagen. Husk at stemme. En stemme på JK, en stemme på JK. Jeg har ikke fået dobbelt endnu, men det ville også være lidt næste, hvis jeg havde fået en dobbelt workout. Jeg fik en inform. Okay, så jeg har ikke fået dobbelt, men jeg har fået en inform. Jeg har stadig fået en banger inform. Altså, hvis jeg får Theo Hernandez, så går jeg amok. Er der bedre? Altså, Messi også. Messi er måske bedre. Jeg tror bare, det er fordi, jeg tænkte, Theo er meta. Men Messi har selvfølgelig også en. Goddammit. Så alle, der brugte deres prime subs i nogle legender. Og til alle, der har giftet sig op, så til alle, der bare ser med, til alle jer, der følger kanalen. Han var varm på leden. Jeg kommer ikke til at hype nogen op for en kamp mod Barnsley, skal lige siges. Sorry, det gør jeg simpelthen ikke. Vent. Hallo? Marcos Llorente. Okay. Ham vil jeg hype op.
Ja, hype Eko Garza op for... Og ved du hvad? Vi kan hype Eriksen op. Gjør det indtil du fortjener en masse hype. Fordi du har et bangerkort, som kan spille CM og højre bak og højre bank. Han kan spille det hele. Det må da være en team of the week, det der. Er vi ikke enige? Venstre midt, England, Premier League. Jeg kan ikke huske, hvem der er team of the week. Det ser bare mørkt ud. Forrest. Gibbs White er jo ikke kendt. Ah, Hudson selvfølgelig på målet. Målet på Anfield. Okay, så er vi der. Så er vi der. Jeg ved ikke helt, hvordan... Den der arm, venstre arm, der sådan den går ud, man kunne den så ikke fade lidt bedre? Crazy sad brugt over det der, men okay. Fin dribling, god pace. Ja, ja, det tager vi gerne. Plus, det var et sejrs mål på Anfield, så jeg skal være lykkelig. Nosepack OP, er vi enige? Kunne det? Ah, hvis der lige havde været en walker, så er det da cheeky. Højre midt, tysk. Det kan jo stadig være der lidt, fordi hvis det er Sané, han har noget pace. Hvad siger farten? Det er primært det vigtigste. Ah, det er Gnabry. Den siger 80. Det var ikke godt. For jeg tænker, det bliver... Jeg åbner packs i dag. Ej, nope, no. Han er faktisk i spillet. Og han koster. Og prøv at overveje, hvor mange downvotes han har inde på footbenen. Det må jo være historisk. Jamen, det er footwiz, tror jeg, der skal bruge. Måske. Øj, der var den. Vi behøver ikke footwiz, tror jeg. CDM. England. Declan! Rice, rice, baby. Din, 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 din. Der har vi ham. Der har vi ham. Declan Rice, kom nu. 87 rated. Hør du hvad, vi tager det. Det var altså også så, det var virkelig også på tide, vi fik en walkout. Jeg tror ikke, der starter hold potentiale. For jeg tror faktisk ikke. Altså, jeg synes jo, Kodet er fint nok, men han er nok bare for langsom. Men Declan, my guy. Første Arsenal walkout i år. Kunne det ikke lige have været Saliba? Er det ikke sådan 20k? Altså, hvorfor præcis 20k? Nå, det er fordi, det er hans max. Ah, vent, så jeg kan godt tillade mig at være lidt mere hype, fordi han burde gå for mere end 20k. Det er fordi, hans price range er så lav. Så giver det mere mening. Sådan hvis Bieber droppede et. Jo. Og der kom en. Big up Bieber. Det er vel så ikke ret godt. Eller så er det skulle være Pedri, men han er lige meget. Han er jo ikke ret god, er han det? Hvor god er han? Skal vi lige se, hvor er vi henne? 86. Ja, trash. Ved du hvad, vi tager det. Vi fik en mere. Jeg havde optimismen. Jeg havde den. Jeg troede på den. Er det sidste walker for i dag? Altså, vi har fået to spanske Barca CM's. Det er da også noget. Den ene gik lidt for lidt mere end den anden. Om jeg sponsorer pølsefirma. Hvor respekten til Steph Holberg at kalde det et pølsefirma. Vi får en walkout mere. Vi får en to. Angriber Harry Kane! Damn! Hvad er det sådan? Hvad er han? 90 rating eller sådan noget? Harry Kane! De steppede lige op til sidst i EA. Hvad siger pacen? 65. 65. Okay, fair nok. Lidt mere engelsk oven i vores rice, vi fik tidligere. Det er fint. Ved du hvad? Genial. Skjule pæ... Nå. Jeg troede, han kunne skjule pacen. Det gad han ikke alligevel. Det, hvis vi fjernede pacen, så er det vanvittigt. Så er det rigtig godt. Og Timo. Okay, det er sådan lidt en trollpakke, det her. Fordi Maguire, han har den der Harry Maguire. Det der Castro-klip. Han har Griezmann, Harry Kane og Werner. Det der Fortnite-klip. Så det er faktisk bare en fuld ud meme-pakke lige der. Som så også til gengæld er god. Kunne han ikke gå på noget? Ja, stabilt. Vi tager det. Ja, Maguire, han troede lige, at han kunne join dem. Draft Bullet. Det er den bedste pakke overhovedet. Det var sindssygt, den der. Bedre potæres. Lidt indning af bare sådan, vi har City med et par dage. Jeg kan godt se Calder Fiori fra start, eller Raheem Sterling. Er det Aubameyang? Er han taget sig af? Jeg kan ikke helt få rundt. Er der en sted Marseille, eller? Jeg ved ikke, hvor Aubameyang er. Er det Aubameyang? Han er taget til Saudi. Tillykke. Det giver egentlig også mening. Skal vi sige, at det her er den sidste, så er vi 82.000 tilbage. Vi ramte ikke helt ned på 74, så vi har ikke helt brugt 100.000 over to dage. Men vi har trods alt fået åbnet en god del packs. Hvad, hallo? Hvor er vi henne? Besigtes her? Almod. Ja, det er godt. Det er godt med dig. Fint. Vi lukker på ham. Så har vi åbnet en masse packs. Og hvis jeg var tilfreds i går, så er jeg eddermame også tilfreds med, hvad vi er hedde i dag. Det, altså, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige, undtagen GG. Okay? GGA. Det er forkælelse på højeste niveau. Så hvis I vil forkæle mig noget, så like og subscribe. Og så ses vi ellers bare igen næste gang. Hej hej.